Emil Nielsen, du får scoret 2 mål i dag. Hvad var det for en oplevelse? Fantastisk, altså. Det var dejligt endelig at score igen, men hele holdet var fantastisk i dag. Bagkæden, offensiv spiller, midtbanen, jeg synes det hele fungerede, så det er bare heldigt, det er mig, der får lov til at putte mig ind og straffe. Det er Skrabbe, og Skrabbe plejer til at straffe, han kunne ikke tage det, så må jeg høvle den ind, men altså, jeg er bare stolt af holdet. Det var en fantastisk holdindsats. Hvad var det for en følelse, I havde i omklædningsrummet? Efter nu her? Jamen, det var selvfølgelig lidt forløsende. Fordi vi har ventet længe på den her sejr her, men vi vidste, vi er gode nok, og vi vidste, at den ville komme på et tidspunkt, så vi egentlig har haft sådan okay ro på. Men selvfølgelig er det dejligt. Det er dejligt at vinde en fodboldkamp. Det er derfor, vi er her. Det er derfor, fansene er her. Så det var en fantastisk følelse. Ja, nu har du netop en af superfansene om armen. Vil du gerne give en besked til dem nu efter sejren i dag? Ja, men det var da fantastisk. Vi kunne også mærke det på dem, at de var rigtig glade, at de også ventede på den her sejr, og så på hjemmebane, og så også på den måde, vi gjorde det. Altså, jeg synes, holdet kæmpede i dag, og vi har fået lidt høvl for fansen omkring, at vi ikke ville det så meget, og der ser lidt tamt ud udefra nogle gange, men jeg synes i dag, der viser vi, at vi rigtig gerne vil vinde lige så meget, som de vil vinde, og det var fantastisk for fansen også, at vi vandt i dag. Helt bestemt.